I dag skal vi lave til og fra kort, eller bare kort. Og til det skal vi bruge noget maling af noget forskellige art. Jeg har bare valgt nogle lidt røde og orange nuancer. Og så skal vi bruge som toiletpapirsruller, køkkenruller. Og jeg har også en rulle, hvor den er lidt smallere. Men det man gør, det er, at man får foldet sin toiletrulle, således at den har sådan et form som et hjerte. Det vil sige, at man bukker den ned i den ene side og gør den spids i den anden side. Og nu har den sådan et hjerte. Så dypper man den i maling hele vejen rundt på kanten. Vi ser, om jeg kan få hele vejen rundt her. Og så laver man et stempel her. Kommer ikke hele vejen rundt, hva'? Vi prøver at putte lidt rød på. Se om det er blandet med lidt lyserød. Så tror jeg lige sætter den sådan lidt ind over der. Ja. Vælger jeg lige at bruge den anden ende, så vi ikke får blandet for meget farver sammen. Sådan. Se, den var ikke så hjerteformet. Så prøver jeg lige at tage lidt orange på. Ja. Så skal det bare lige tørre. Imens så vil jeg lige prøve den her. Der er rundt, og man kan jo bare prøve sig frem med alt muligt. Den her, de bliver bare runde. Og det er en helt specielt tanke bag. Jeg tror jeg gør sådan her, så lige drejer den lidt. Bum. Så prøver jeg lige at tage. Og det er fordi, at man så bagefter ligesom kan tegne lidt på den. Så det rent faktisk kommer til at ligne julekugler. Det var ligesom i de røde nuancer. Nu prøver vi. Det her, det er jo noget, som helt ned i børnehave børn kan finde ud af. Så det er bare at tage børnene med på sjov her. Sådan. Og har jeg lavet nogle af dem. Nu skal de bare lige tørre lidt. Så er de tørret, de her fine kort, og jeg har klippet dem ud i forskellige størrelser, alt efter hvad jeg lige synes. Nu kan man så tage sådan en sort tus, og måske lige dekorere dem lige lidt her. Vi kan jo lægge sådan en lille hat på her, så det ligner julekugler. Den kan vi måske lige farve lidt sort. Sådan, og vi kan lige lægge sådan et felt den, så det ser ud som om de skinner. Så kan vi jo skrive god jul. Og så kan man jo klippe et hul i og sætte det fast på sin julegave. Bagpå kan man jo lige skrive til og fra. Og så har man et fint til og fra kort, som man kan bruge til sine julegaver eller til nogle andre gaver. God fornøjelse.